Nu må det i den grad være på tide at give orkestret en ordentlig præsentation. Han er svigermors drøm. Hvad siger I, piger? Han er ikke Danmarks svar på Robert Redford. Det er så uden Paul Newman, men til gengæld med Grete Sø. Han er simpelthen så populær efter hit med sangen, der er lavet en Jens Krøyer-dukke. Se, man trækker op i siden, så det kan bisse. Stor hånd til Jens Krøyer! Så er det den yngste mand i orkestret, vores bassist. Meget speciel fyr. Det specielle ved ham er, at han ser fuldstændig lige sådan ud, når man vender ham om. Stor hånd til Dan Rasmussen! Så er det den ældste mand i orkestret. Startede med at spille i Schönberg Jam. Giv ham en hånd, så han kan høre det. Niels Ratzer! I den alder.